Sig til, hvis du finder nogle andre tools, vi kan få. Hej YouTube. I dag der har jeg en af mine venner med, og vi vil spille noget, der hedder DayZ. Og jeg lægger pænt meget nu, men det fikser jeg. Og jeg skal nok lægge link til moddet i beskrivelsen. Og den tekst, jeg har gjort, den ligger der også link til. Jeg tror, hvis jeg husker det, så gør jeg. Okay, jeg kan ikke spille med den her tekst, jeg gør. Hvad så? Det her er Simrangs gameplay. Vi spiller DayZ. Wow, lag. Det er da helt utroligt, som jeg lægger. Ja, nemlig. Det var også det, jeg gjorde. Jeg har en ven med, og det er ham, der kører serveren. Vi siger ikke, hvad serveren hedder. Og vi fandt os lige det her sted. Det spawnede vi lige ved siden af. Og så har vi lige taget tingene og sådan. Og så har vi altså lige givet os selv en kæt tool og det. Hvorfor står der min Minecraft nu? Sådan der. Lad os se, om jeg lægger lige så meget med default. Lige nu lægger jeg ikke lige så meget, men vi må håbe på det bedste, jeg lægger. Jeg må se et eller andet, vi kan ændre, for at jeg ikke lægger. Prøv lige at styre den fucker fuldstændig. Langsomt grafik. Prøv lige at stoppe. Okay, det hjælper ikke. Jo, nej. Nej, filmer. Det kan jeg. Sluk for det. Din mikrofon. Den foregår. Jeg lægger, så man skal tro, det er løgn. Jeg lægger... Mike? Din mic. Så. Din mic. Det er dejligt. Prøv lige at fikse din mic imens. Og så siger jeg, om det er noget bedre. Au. Lægger det nu? Nej. Jo, vent. Jo. Lige. Okay, det er meget. Vi skal snakke mere, ellers så virker den. Så går det ikke. Okay. Jeg er tilbage, og vi fucker totalt meget op. Du får det.
Hold kæft. Jeg fucker totalt meget op. Jeg lægger ikke lige så meget mere, men what the fuck. Creeper attack! Og det Simon, der gør, at de kan... Jeg tror, det er Simon, der gør, at jeg fucker af helvede til. Nej, tag noget mere, Simon. Det er også stille. Jamen, okay, så la. Ej. Vi fucker af helvede til. Ja. Æbler. Got the apples. Kun en af dem. Jeg lækker, man skulle tro, det var... Jeg kender ikke noget, tror jeg ikke. Benny! Wow. Hvor er du henne? Jeg ved ikke. Okay, jeg vender tilbage lige om 2 sekunder. Så, nu er vi tilbage igen. Jeg håber ikke, jeg lægger så meget. Simon, du må gerne. Ups. Nu døde han af. Fuck, du har meget loot på dig. Nej, kom tilbage. Jeg giver dig tingene. Så tag en ting, eller så skyder jeg dig. Der ligger også noget nede i vandet. Gå nu væk, mand. Nej, jeg dør. Nej! Okay. Simon. Bare unmute dig selv igen. Unmute dig selv igen. Mit Skype, det fucker. Okay, så lukker vi bare Så Skype vi muter ned. sig selv. Okay, men vi lukker bare Skype ned, og så skriver vi bare over her. Ja, men jeg har altså jeg har sluttet af, fordi at jeg kunne ikke. Jo, prøv lige. Afslut det til Skype, og så kom ind igen. Og jeg lægger link til modsene ned i beskrivelsen. Gå sgu da væk, mand. Okay, jeg skal væk fra ham.
vi looter ham lige hårdt. Og han har også painkillers. Ej, øv. Nå, ja. Jeg smutter nu. Vi ses altså om